Så skal vi se noget dyrene i junglen. Dovendyret ser alt på hovedet. Det her pattedyr hænger i træerne med hovedet nedad. Den sover og spiser, føder endda sine unger på den måde. Den har en lav kropstemperatur og er meget langsom. Den bevæger sig kun 40 meter om dagen. Dets mavesæk har heller ikke for travlt. Kun én gang om ugen går den ned på jorden for at komme af med det, den har spist. Hvis du er dets ven, er du altid nødt til at vente på det. Dovendyret er simpelthen for dovent.